I dag kommer jeg til at lave endnu en af de her sådan klipper ting op. Jeg har prøvet at lave det med balloner, og jeg har også prøvet at lave, hvor at jeg tager ting ud af nogle colaer. Og den her gang kommer jeg til at tage det ud af sådan nogle her handsker-agtige, sådan nogle tandlægehandsker-agtige. Og de er alle sammen den samme farve, så det gør det også sådan endnu sværere, fordi man kan virkelig ikke se igennem overhovedet, men man kan godt sådan lidt føle på, hvad det er. Men i dag skal jeg egentlig bare klippe dem op, og så se, om slim den bliver god eller dårlig, fordi der er nemlig slimingredienser ind i dem her. Så jeg tænker da egentlig bare, at vi skal komme i gang. Så den første, jeg skal have, det er selvfølgelig lim. Okay, det her, det er i hvert fald den med lim i. Jeg tror godt, I kan se, den er virkelig sådan... Så lad os klippe den op! Og jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre, men jeg skal måske klippe i en finger. Okay, jeg klipper i pegefingeren. Okay. Det er godt nok. Lækkert. Okay, så nu har jeg fået lim i, så lad os da se, hvad det næste er. Okay, så den her gang tænker jeg ikke, at jeg vil sige, hvad det er, fordi så bliver det sådan en overraskelse for jer. Men der er i hvert fald en, jeg tænker kunne være ret sjov for en nu. Jeg tror, det er den her. Og jeg ved ikke, om det her overhovedet kommer til at kunne lade sig gøre, fordi jeg har aldrig prøvet det her før. Så lad os se, hvordan det bliver. Okay, den her gang tror jeg, jeg gør det omvendt, så jeg klipper den her inden af. Det er foaming hand soap, og det har godt nok ikke holdt så særlig godt, fordi jeg puttede virkelig, virkelig meget i. Sådan næsten, den blev helt fyldt op, og nu når jeg så tager det i, så er der ikke særlig meget. Så lad os finde en næste. Okay, jeg tror vi tager den her. Okay, så jeg tænker... Jeg prøver at gøre det samme, for jeg synes, det gik bedst i forhold til den med lim, men det gik selvfølgelig ikke så godt. Og som I nok kan se, så er det body lotion. Og nu skal vi så bare... Og nu skal den så til at aktivere, så jeg bruger noget kontaktlinsevæske og natron. Og det her, det putter jeg ikke lige i en handske, fordi det synes jeg bare er lidt nemmere for ikke at overaktivere den. Ej, det gjorde jeg bare ikke. Ej. Nej. Ej, hvor er jeg dum. Så nu er selve slimen lavet, så nu skal vi da til at pynte den. Så jeg tænker lige, at vi starter med at putte den ned i en bøtte. Og nu skal vi så til at putte noget pynt på. Okay, så jeg tror, jeg tager den her. Jeg tror måske, jeg har fået det hele ned i den her finger, så lad os prøve. Okay, det bliver sådan her. Okay, så det her, det er glimmer. Så nu har jeg fundet glimmer på, og jeg synes godt nok, at der er ret meget forhold til, hvad jeg troede, jeg havde puttet i. Men lad os gå videre til næste ting. Det næste kunne måske godt være foam beads, tænker jeg. Okay, så det er den her, der er foam beads, tror jeg. Okay, så jeg tror, at jeg klipper for oven. Og så hælder vi bare. Åh, det er cute. Jeg tror lige, at jeg tager nogle af dem fra, fordi jeg synes, der er lidt for mange. Ej, det er mega nuttet. Jeg tror bare, vi putter resten hernede i bunden. Så det her, det er slim indtil videre, og jeg elsker. Jeg har lavet sådan lidt et lyserød, gul, hvid, orange-agtigt tema, og det synes jeg er virkelig, virkelig flot. Så lad os gå videre til det næste. Okay, så jeg tror bare, vi tager den her. Jeg tror, det her det er sprinkles, men jeg er ikke helt sikker, så jeg tror bare, jeg klipper herop igen. Det er sådan den nemmeste måde, synes jeg. Okay. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det her er, men lad os da bare tage den.
Okay, det er unicorn skin. Wow, okay, der er alt for meget. Så her er slim. Jeg synes, den var pænest, da der kun var foam beads på, faktisk. Det tror jeg sådan, var det, jeg sådan bedst kunne lide, fordi nu føler jeg bare sådan lidt, nu er det for meget, men det er ret sjovt alligevel. Så lad os gå videre til næste ting. Så jeg tror, jeg tager dem her. Okay, så i den her, der er der sand, og så er der sådan noget konfetti noget. Så den næste, jeg tager, det er den her. Det er paljetter, og det er sådan nogle blomsterpaljetter. Så nu har vi fået alt pynten på, og nu skal vi til det sidste, og det er selvfølgelig charms. Så her er den sidste. Så lad os se, hvad for nogle charms, jeg har valgt. Okay, så den første, det er den her lille slikkepind. Så er der den her anden slikkepind. Og til sidst har jeg den her lille is. Så nu er slimen færdig, og jeg synes faktisk, den blev ret sej. Og jeg synes, det var virkelig, virkelig sjovt at bruge de her sådan, handsker-agtigt til at lave en slim. Men ja, nu er den da lavet, så jeg tænker da, at vi skal i gang med at lege med den. Ja, jeg håber selvfølgelig, at du nåede at se den her video. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk selvfølgelig at gå herned og trykke subscribe. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!